Die kodiert die Frage. Dann bekommt man die am nächsten. Ja, stopp det der. Jeg kunne godt tænke mig at se udviklingen i billederne fra, at Julie faktisk siger noget, fra det hun bare laver sjov, til hun faktisk begynder at sige noget fra, at se hvad der faktisk sker. Hvad hedder det? Det er det bare sjovt helt. Nu begynder jeg.